Ukiuttamaasa kalaallit inuusuttut 700 sinnerlugit Danmarkimut ilinniariarlutik nuuttarput. Amerlanerit ilaquttatik kammalaatitillu qimallugit inuunermut nutaamut sungiussiniartarput Danmarkimi. Uani aallakaatitassiani malittarivagut kalaallit arfinullit assiingitsunik ilinniagallit Danmarkimi illoqarfinni assiingitsuni. Ilinniakkamut pileriisamut aallartinnikuugaluarlunimi imangilaq inuuneq nutaaq ayornaangiinnartoq. Niveauet er bare vanvittigt højt hernede. Og der er ikke nogen, der holder dig i hånden. Der er ikke nogen, der vækker dig om morgenen. Selvfølgelig er det hårdt, når man har mødt sin grænse og erkendt, at der er en grænse. Nu er den narigaadni sunagaluarunilunni ilinniarna qaananneqartariaqarpo. Herude er vi rigtig meget, især med værnepligtige. Både når det er øvelser og bare almindelige feltdage. Ja. Og så lærer man, altså det hedder jo HBU, så Hærens basisuddannelse. Så der lærer man de helt grundlæggende færdigheder. Men de civile må også gerne bruge det, så, så der er mange, der løber herude. Så må de bare vente til det, der bliver sådan skudt lidt en gang imellem. Goddag, kaptajn. Goddag. Goddag. Skal vi tage den ned på parkeringspladsen? Det synes jeg. Ja. Og så kan vi join de værnepligtige bag. Ja. Okay. Super, vi ses dernede. Ja. Så skal den længere ned. Du kan lave en hoppeprøve, om du sidder fast eller ej. Og så når du lægger ned, så kan du overveje, fordi du skal jo kunne arbejde, mens du lægger ned. Ja. Men det startede jo med, at jeg ville være jagerpilot, da jeg var 15. Og så var jeg til øjenlæge og fandt ud af, at det kunne jeg ikke blive. Og så døde den lidt der, men jeg har altid gerne ville i forsvaret. Og så skal du have spændt dit bælte ind, fordi det hænger som befalingsmand, der skal du have værnepligten, før du kan søge ind som sergeant. Og det samme gælder for Hærens reaktionsstyrkeuddannelse. Der er ikke andet for. Men jeg startede med at søge ind på Hærens officerskole og fik afslag. Så skrev jeg til dem, det var ikke godt nok, fordi jeg ville virkelig gerne det her. Så fik jeg en plads som værnepligtig her i Vordingborg og var her i 3 måneder. Og så tog jeg på sergeantskolen i Varde og var der i 6 måneder. Og kom så på tjenestegren op i Aalborg, hvor vi kørte rundt i lastbiler i 3 måneder. Og lærte lidt om det at være transporter inden for forsvaret. Så allerførst kommer bare frem, bruger sin hat i stående skydestilling, kæmper, fjenden skyder ikke længere igen, og noterer sig, er der mere lige nu, der er farligt? Det er der ikke. Så finder han en bedre ildstilling, og det er, hvad lige er omkring en. Står man nu herude på en åben mark, så vil man lægge sig ned. Og så en ret. Jeg flyttede hertil i 2010 og læste filosofi på Aarhus Universitet. Den fik jeg i 2013, så var jeg lige hurtigt hjemme i en måned i Nuuk. Og så søgte jeg ind på en Master 2 i arktiske studier på et fransk universitet, der ligger tæt på Versailles i en by, der hedder Guyancourt. Der var jeg i 5 måneder, og så i praktik i Bruxelles i 6 måneder. Enkeltkolonnen, cirka 3 meter mellem jer. I følger vejen rundt mod venstre. Afsted. 3 meter. Det er kun under den der, de behøver, ellers ikke. Hvordan var det at starte herude? Det var virkelig mærkeligt. Det er en helt anden verden. Det første, man nok skal vende sig til, det er kommandoforholdet. Det er, at man påpeger meget respekten for den rang, der er. I og med, at der er noget erfaring indover, at der er en uddannelse, der ligger bag den grad, man har fået. Men også generelt de ting, man skal lære, som man ikke havde tænkt over, man skulle. Det var at læse kort for eksempel, og tage koordinater. Nu var det ikke så fremmed for mig at have et våben i hænderne, men panserværnsvåben for eksempel, og håndgranater, og
Og vi var aktive hele tiden. Stod op klokken 5 om morgenen for at gøre rent. Og så til undervisning hele dagen eller ude i felten, og så kommer man sent i seng, fordi man skulle vedligeholde. Lige så snart granaten er gået af, så skal du tage udgangspunkt i, at det er fjenden, der vinder tid til at beskyde dig. Når den er gået af, 1, 2, 3, rejs dig op, find fjenden, fordi 100 på, at han begynder at beskyde dig. Okay? Og jeg kan huske den første weekend, jeg tror, jeg sov hele weekenden. Jeg var så træt. Men Nuan, det er så fedt. Det er en helt anden mentalitet og nogle helt andre oplevelser, man får. Jeg er ved at svare en fra Summitter, som spørger, hvornår vi vil annoncere, og hvad planen er osv. Jeg vil forklare hende, at jeg har en plan for, hvordan vi skal annoncere, men dem, jeg skal annoncere for, de skal lige levere varen først, så jeg ikke går all in på noget, vi ikke får. Så jeg sidder egentlig bare og arbejder. Min studiemæssige situation lige nu er, at jeg ikke er på noget studie, egentlig. Jeg er imellem studier. Ja. Jeg tror, da jeg startede på gymnasiet og sådan begyndte at følge med i politik og sådan noget, så blev jeg sådan lidt godt gammeldags frustreret over det, der kørte i nyhederne derhjemme og i medierne. Jeg synes ikke, at niveauet var specielt højt. Jeg synes ikke, at det kan passe, at man allerede i første G kan se, hvor dårlig en artikel for eksempel er. Der sker så mange ting derhjemme lige nu, som er så store emner. Altså, hvad for et sprog skal vi tale? Skal vi være et selvstændigt land? Skal vi have uran? Skal vi have olie? Så jeg blev sådan lidt, nogen må gøre noget. Og derfor så søgte jeg ind på Journalisthøjskolen i Aarhus. Men den der er i live. Lidt. Det er nice. Men så er det sådan, at den uddannelse, der er jo på Journalisthøjskolen, den er meget praktisk, så man skal have landet over i praktik. Og der er bare ikke nogen, der læser aviser længere. Det vil sige, at alle de store medier, de fyrer folk, og så tager de selvfølgelig ikke praktikanter ind. Så det blev egentlig sådan, at vi var rigtig, rigtig mange på mit semester, som ikke havde nogen praktikplads. Og så går man på orlov, eller så bliver man tvunget på orlov. Og så gik det bare lige så stille mere og mere op for mig, at jeg var nødt til at gøre et eller andet. Jeg kunne ikke bare gå og vente. Altså, hvornår skulle jeg nogensinde blive færdig med den her uddannelse? Og så har jeg jo i mange år været meget involveret i min mors virksomhed, Review. Og jeg kan jo godt mærke, altså jeg tror, man som menneske skal lære at mærke, hvor ligger ens energi henne. Og jeg kan godt mærke, når jeg er hjemme, eller når jeg er en del af virksomheden, og har alle mulige arbejdsopgaver der, jeg bliver ikke træt. Jeg kører bare i sådan et for sindssygt højt niveau, og jeg synes, det er vildt sjovt, og det er meget udfordrende osv. Så det er nok lige så stille gået med op for mig, at jeg vil gerne overtage den virksomhed, jo, hvis den stadigvæk er sund og rask til den tid. Og hvad skal man bruge en journalistuddannelse til, hvis man skal køre en strikkeforretning egentlig? Så det er derfor, jeg er ved at skifte spor. Suunam unittoqartarpu kisian amerlavallaangillat. Takukutsiussoor unittut taava taanna akuerisarparpu ilaa oqartarpu una ua ilinnia toqqagaqa uannuttulluangilaq. Taamaattumik unitsittarpaat tau allam ilinniarnerma аллартиллутик. Imaluunniit tas inuusuttuugamik naartulerluti uqarlut unitsikkallat unitsik tariaqarpaamassakku taava ernereeruma taava аллартеққиссуунга. Imaluunniit allamut nuullutik Københavni angisuuruissuugamik kiserliornartarami maani Københavni milluni taa ilaa uqartarp naama ua Aalborgim nuukkusuppunga aamman alungisaqarpunga ilaqutaqarpunga Aalborgimi taa ilinniarnera immaa oqinnerussooq
ukua ilaquttat qanissinnaaguk imangilaq univillutitik tausuliaqarnatik ilinniarnatik taamaattoqingilaq. Hvad er det for en uddannelse, du har søgt ind på? Det hedder en beklædningshåndværker, og det er sådan en mega praktisk uddannelse. Vi satte os ned og kiggede på, hvad mangler virksomheden? Og så blev vi enige om, at det var faktisk designdelen, der manglede lige nu i virksomheden. Og den uddannelse, det er ikke sådan en fancy designuddannelse, det er mere sådan en materialekendskab og kundekendskab og dokumentationsdelen af, hvis man laver en jakke, hvordan laver man den så egentlig, og hvad må den koste, hvad skal den koste, for at det kan løbe rundt. Så det er sådan en uddannelse. Jeg glæder mig helt vildt meget til at komme i gang igen. Også at kunne sige, at jeg er i gang med noget. Fordi det er jo ikke fordi, jeg går og triller tommelfinger, det gør jeg meget, meget sjældent. Og en frikadelle, det F står for frikadelle, ikke? Og 2 deler til havmand. 2 deler havmand. Flæskebob til NK, det er det samme som en flæske. Hvad skal du have? Så skal jeg have en flæskesteg sandwich og 1 frikadelle. Hvad er det med, at jeg har 1 frikadelle? Vi tager 2 frikadeller, fordi så kan passe... Nej. Jeg tager 2 så. Så har vi 6. Det fedeste, det er nok sammenholdet. Det gælder både for værnepligten og for sergentskolen, og når du er færdiguddannet. Fordi du er sammen med x antal mennesker hele tiden. Og du lærer dem at kende på godt og på ondt. Og det vigtigste, du lærer, det er nok at hjælpe hinanden. Og det skaber også bare et sammenhold. Man lærer virkelig, hvad det vil sige at være en god kammerat. Og der er en intern forståelse for det, man går igennem. Og man hjælper generelt bare hinanden. Og man er skide god til at være ærlig og sige, det der, det synes jeg, du gør forkert. Enten som at nu skulle du til at stramme op, eller også så kommer man med gode råd med observationer. Så man hjælper hele tiden hinanden til at udvikle sig og til at blive bedre. Her, se forskellen på det her, det er at tage øjet ned til optikken. Det her, det er at tage optikken op til øjet. Kan I se forskellen? Super. Det er vigtigt, fordi så får I ikke krummet i ryggen eller i nakken. Og så får I også optikken op i samme højde hver gang. Yes, så får du den der. Det er derfor, vi skal have den op ved skulderen her. Ja, så fornuftigt. Har du den godt ind i skulderen? Ja, så for at få den lidt længere ned, fordi træd lige over her. Der, der omkring, ikke? Fordi hvis du skyder, og rekylet kommer, og kolben ryger op over her, så skal du stå og fedt. Og når han er under 50 meter, så er det ikke sjovt at stå og fedt med sikkervær og ikke kan skyde. Det der sker for dig, der kroppen, den skal være sådan her, så du står ligesom sådan. Kroppen, ligesom når du bokser. Du ved, når I bokser, så her. Når I bokser, så står I heller ikke sådan her. Så vil I fremad, ikke? Så god spredte, sådan så fra siden har man også stabilitet. Lidt ned i knæ, frem med kroppen og op med geværet. Okay? Så hvis du går sådan her, det kan godt være, det er ubehageligt, men det hjælper dig, når du skal reagere hurtigt. Så når du kommer gående og kommer op, så skal du ikke bruge så lang tid på at fedte ud. Så sidder din kolbe nærmest der, hvor du skal pege den om. Okay? Det hedder jeg vel. Og så er det jo oplevelser som at komme på øvelse og bryde en masse grænser. Jeg fandt ud af, at man kunne gå og sove, for eksempel. Vi gik lige over 60 kilometer på 22 timer. Og vi kunne bare mærke, altså vi har næsten ikke, jeg tror jeg har sovet 7,5 timer på 5 dage, og vi havde næsten ikke fået noget at spise. Og forskerne siger jo, at man ikke kan gå og sove, men jeg fandt altså ud af, at man kan sagtens gå og sove. Jeg var lige ved at gå ned i en grøft, fordi jeg var så træt. Og på den måde, så man oplever en masse ting,
at lære sig selv at kende, og det kan være hårdt at lære sig selv at kende, især de grimme sider. Men man lærer også bare herinde, at det er bare udviklingspunkter, og at man skal øve sig i det, man ikke er så god til. Det er de rigtig gode til. Og de mere erfarne oversergeanter eller andre sergeanter, de kan godt tage hånd om en og give gode råd og vejleder en rigtig, rigtig meget. Sådan så man kan blive den bedste mulige fører for de folk, man har. Jeg har reddet tiden, jeg var helt lille, og har haft heste, så længe jeg overhovedet kan huske. Så det er en meget naturlig del af mit liv. Og da jeg gik på højskole hernede, inden jeg startede på Journalisthøjskolen, der havde jeg ikke adgang til nogen heste. Og det var virkelig, virkelig svært for mig, at jeg ikke kunne komme ud og få brugt min krop og slå hjernen fuldstændig fra. Fordi det er det, jeg gør, når jeg tager ud og rider. Jeg slår alt det der studie, arbejde, alting, det ryger bare lige ud af hovedet. Og så er det bare hest, og det er bare fokus, og det er træning, og det er lige her, og det er lige nu. Kommer alle andre. Så jeg vidste, at når jeg skulle flytte herned, så er jeg nødt til på en eller anden måde at få adgang til en hest. Altså, det vidste jeg bare, ellers så ville jeg ikke kunne fungere. Og jeg er ikke ret god til at være i en stor by, egentlig. Det er jo godt. Det er jo godt. Og jeg kan huske, især i starten, da jeg flyttede herned, og jeg havde fået hende ned fra Island og så videre, hesten der lå nærmest alt mit danske sociale liv i stallen. Det var der, jeg fik venner, og altså, det var dem, der spurgte mig hver dag, om jeg havde haft en god dag, og om det var svært, eller gav mig råd omkring, hvor det er billigst at handle, eller hvad skal man gøre sådan og sådan og sådan, når man bor hernede, og når man lever hernede. Så rigtig meget af mit sociale liv, det lå i starten i stallen, og det gør det egentlig også stadigvæk. Altså nogle af mine allerbedste venner hernede, dem har jeg mødt igennem mine heste. Og det kan man jo, altså man kan jo have alle mulige fritidsinteresser, eller sportsinteresser, eller hvad man har, men det er, jeg synes, det er vigtigt at have et eller andet. Han kom ned fra Island i februar. Og så har han desværre lige været skadet i 1,5-2 måneder. Så han er ikke nået helt så langt, som jeg havde håbet. Så han er sådan lidt... Han har haft en periode, hvor han egentlig bare var bange for sig selv nærmest. Bange for Danmark. Så det kender vi godt. Fordi hvis det går helt af helvedes til på studiet, som det jo nogle gange gør, altså nogle gange dumper man. Det kan jeg også huske, det var det for vildeste slag i hovedet. Jeg har altid haft det nemt i skolen. Jeg har altid bare gjort det, og altid fået topkarakter. Og det har aldrig været et problem, og det har jo været en luksus igennem hele mit liv. Og så tror jeg, det var min 2. eller 3. eksamen, den dumpede jeg. Og jeg var fuldstændig sådan helt, jeg var helt i chok. Helt ødelagt. Jeg ringede hjem til min mor og sagde, jeg kan ikke det her. Det går galt. Jeg kan ikke... Ja, hvorfor dumper jeg? Det må være en fejl, eller sådan et eller andet. Men ja, når lortet virkelig brænder på, så er det rigtig dejligt at komme ud et sted, hvor det er der ikke nogen, der ved, hvis ikke du fortæller dem det. Hold inde. Samling. Det så faktisk rigtig lækkert ud. Det var god reaktion. I var alle sammen inde til siden. Og som jeg kunne se det fra min vinkel af, så lignede det også, at alle op med geværet orienterer sig i farlig retning. Så kan vi altid bagefter tale om, at man skal lade være med at ligge og pege i rumpen på manden foran og sådan noget der. Som enkeltmand så det godt ud. Så tager vi det andet bagefter. Vi har sådan nogle buzzwords, som hedder faglighed, rollemodel
og mandskabsbehandling. Og der bliver selvfølgelig lagt vægt på rollemodel. At du skal kunne mere, du skal vise mere, og du skal yde mere. Og der kan jeg huske, jeg er jo meget lille, jeg har fucking korte ben, mand. Så når man skal gå med den der kæmpe rygsæk, og man bare er en rygsæk med 2 små ben, der bare dik. Og de andre, de går skide hurtigt med de lange ben, der kan jeg godt huske, at der var nogle gange, hvor jeg tænkte, okay, kan man godt være så lille som jeg er, og så stadig være sådan en fodsoldat, der går med rygsæk og går langt. Og det vender man så hurtigt til. Man vender så hurtigt til, at selvfølgelig skal du være stærk på mange punkter, men der er også andre, hvor du bliver nødt til at erkende, at du skal udvikle dig. Og et af de fedeste ting, det er bare, at man vokser personligt. Man udvikler sig personligt hele tiden. Og du kan hele tiden bygge på de erfaringer, du har. Og nu er jeg også kommet over i en ny stilling, så nu skal jeg også til at udvikle mig der. Og tager det grundlæggende førervirke med fra den tid, jeg har haft med de værnepligtige over i stående styrke, hvor jeg skal være nu. Og så bliver jeg jo videreuddannet hele tiden. Får flere kurser indover, som jeg også kan bruge i det civile, for eksempel. Men jeg synes, det er for sjovt hernede nu, til at tage hjem med det samme. Ja, jeg er ikke færdig. Jeg tror, at man skal være meget realistisk. Fordi jeg ser rigtig mange knæk nakken hernede. Og jeg har også været meget tæt på det selv, fordi jeg skulle skifte studie. Det var virkelig, virkelig svært at tage den beslutning. Så man skal være realistisk. Jeg synes, det er fantastisk, vi har særaftalen for eksempel, og vi kan komme ind på alle mulige fantastiske studier. Men lad være med at gøre det, hvis du ikke er god nok. Fordi niveauet er bare vanvittigt højt hernede. Og der er ikke nogen, der holder dig i hånden. Der er ikke nogen, der vækker dig om morgenen. Der er ikke nogen, der laver mad til dig. Så man er nødt til, synes jeg, at være klar. Om man så er klar lige efter gymnasiet, eller om man er 5-10 år senere. Det synes jeg, man er nødt til at kigge på sig selv og ligesom finde ud af, hvad det er, om man skal ud og rejse en hel masse først, eller om man skal arbejde en masse først, for ligesom at nå dertil. Jeg synes ikke, at man skal starte på et studie, bare fordi man kan. Jeg synes, at man skal kigge på, hvad det er, man egentlig vil. Så jeg tror ikke, man skal være bange for at kaste sig ud i det, men man skal bare være sikker på, at det er det, man vil, og at man er klar til det. Og man ikke bare er sådan, nu skal jeg lige tilfældigvis starte på en eller anden uddannelse i Danmark, fordi at det er det, man gør. Man skal ville det. Det kræver bare en vis gå på mod, når man er fotograf, eller sådan tage sig selv seriøst som en fotograf. Det tog mig noget tid. Jeg var virkelig ræd, kan man se. Sådan her er det mennesker på afstand. På afstand og på afstand. Og det var virkelig svært for mig ligesom at ture, sætte mig ind i et rum og sige, nu er jeg fotograf. Og det var så derfor, jeg blev sendt ud og skulle være hjemløs, ikke? Jeg tror ikke, at jeg har det specielle kontrakter, at du til at save sit allaqaalianingaani aqqannuunnu tallamamut. Taavulu martiallaqaataani atuttussaavu martiallaqaataani tuusin namussiliippu